Her er en virksomhed. Carsten Stole. Carsten Stole producerer træstole. Flotte stole i dansk design og dansk kvalitet. Men virksomheden synes ikke, at de tjener nok penge. Stolene koster for meget at producere, og derfor vælger virksomheden, at de vil spare penge på deres produktion. Men hvordan gør man det? Ledelsen i Carsten Stole beslutter sig for, at de vil flytte produktionen til et lavt lønnet land. For eksempel Kina. I Danmark skal en produktionsmedarbejder have cirka 20 gange så mange penge i timen som i kineser. Altså, du kan have en dansker til at arbejde for dig i 1 time, eller en kineser til at arbejde for dig i 20 timer. For det samme antal penge. Ganger du det op til et par hundrede medarbejdere, er det pludselig rigtig mange penges besparelser. Når en virksomhed flytter produktionen til et andet land, er der tale om outsourcing. Outsourcing er, når virksomheder køber ydelser hos en underleverandør eller uddelegere dele af deres arbejdsopgaver, eksempelvis produktionen, som i Carsten Stoles tilfælde. Inden virksomheden træffer beslutningen om at outsource deres produktion, har de kigget på nogle af de fordele og ulemper, de kan støde på i forbindelse med outsourcing. Virksomheden ved, at produktionen ved outsourcing bliver billigere. En kinesisk medarbejder er billigere end en dansker, hvilket resulterer i økonomiske besparelser. Virksomheden har nu også fundet ud af, at en kinesisk medarbejder er mere produktiv end en dansk medarbejder. De kan altså producere virksomhedens varer hurtigere. Hvis man ser på, hvad det vil betyde økonomisk set for virksomheden selv, vil det mindske kapacitetsomkostningerne kan, altså de faste omkostninger. Dette sker, da de ikke selv har en fast aflønning, der skal lønnes hver måned, samt de aktiver, såsom maskiner eller bygninger, der eventuelt er nødvendige ved sådan en proces. Til gengæld vil de variable omkostninger, altså omkostninger per stol, stige, da leverandøren også er nødt til at tjene penge. Derfor er der et punkt efter x antal tid, hvor der vil være økonomisk fordel ved selv at stå for processen. Men denne ligger ofte langt ude, da kapacitetsomkostningerne er ret høje. Virksomheden er dog også klar over, at outsourcing ikke er uden risiko. Den billige arbejdskraft kan resultere i, at produktens kvalitet falder. Det hænger sammen med, at arbejdsforholdene i Kina er noget dårligere end i Danmark, og at mange af de kinesiske medarbejdere ikke har nogen uddannelse. Ligeledes er virksomheden nervøs for at skulle afgive suverænitet over deres produkt til en ekstern leverandør. De har ikke længere 100% kontrol over deres produkt, hvilket gør virksomheden meget afhængig af deres outsourcing kilde. Det kan skade deres logistiske effektivitet, i det deres leveringsservice kan blive forringet. Lad os kigge lidt nærmere på, hvordan outsourcing påvirker leveringsservicen og den logistiske effektivitet. Virksomhedens leveringsservice knytter sig til den udgående logistik, altså hvor god er virksomheden til at få sin vare leveret ud til kunden. Virksomhedens leveringsservice kan deles op i 5 punkter. Leveringstid, leveringsservicegrad, leveringsoverholdelse, leveringsfleksibilitet og leveringsinformation. Når man holder leveringsservicen imod virksomhedens logistikomkostninger, får man virksomhedens logistiske effektivitet. Virksomhedens ledelse kan nu se en sammenhæng mellem, hvordan outsourcing påvirker deres logistiske effektivitet. De ved, at transportomkostningerne vil stige, da varerne skal fragtes fra Kina. Transportomkostninger er virksomhedens mest øgede logistiske omkostning. Hvis Carsten Stole vil outsource deres produktion, kan leveringsservicen også blive forringet. Især leveringstiden og leveringsfleksibiliteten. Det betyder altså, at virksomheden vil have svært ved at levere deres produkter til tiden, fordi de skal hente varerne hjem fra underleverandøren. Stiger efterspørgselen pludseligt på virksomhedens varer, kan de have et problem med at levere, hvorfor deres leveringsfleksibilitet altså bliver forringet. Efter et par år med outsourcing er det tid for Carsten Stole til at gøre status. Ledelsen synes ikke, at de får det maksimale ud af deres outsourcing-aftale. Det skyldes af flere årsager. Carsten Stole føler ikke, at de har opnået de ønskede besparelser ved at outsource. Carsten Stole føler ikke, at de outsourcede varer er af tilfredsstillende kvalitet. Og Carsten Stole har igennem længere tid oplevet problemer med deres forsyningssikkerhed. Derfor vælger Carsten Stole at insource deres produktion. Det betyder kort sagt, at de trækker deres produktion tilbage, og altså det helt modsatte af outsourcing. For at runde af har Carsten Stole altså oplevet, at outsourcing kan have mange fordele. De har ligeledes fundet ud af, at outsourcing påvirker virksomhedens logistiske effektivitet, og at outsourcing ikke er uden risiko.